På onsdag den 15. april kan du være med til at støtte op om Danmarks første randzonesag. Deltag i traktordemonstrationen gennem Holstebro by, eller kør traktoren ud til vejen og gør som Bjarne Nigaard. Tænd for rotorblinket og hold hornet i bund, når retssagen begynder kl. 9. Du kan læse mere på vores hjemmeside bæredygtiglandbrug.dk.